Hej ven, velkomst. Endelig er det her FIFA World Cup 2026. Du har klaret det. Velkommen til vores by. Jeg ved, at du har planlagt og forberedt dig på at få mest muligt ud af dette øjeblik. Men jeg vil gerne fortælle dig, at uanset hvor stor en begivenhed FIFA World Cup er der en anden, endnu større begivenhed, der meget snart kan finde sted i dit liv. Hvilken dag er det? Nå, det er din dødsdag. Bibelen siger, det er menneskets lod at dø en gang, og derefter kommer dommen. Jeg ved, vi ikke bryder os om at tænke på det, men døden kommer for os alle. Hvert sekund dør 2 mennesker et eller andet sted i verden. Hvis en af de 2 mennesker i det næste sekund var dig, er du så klar til at møde Gud? Du spørger måske, hvordan kan jeg være klar? Du kan blive klar ved først og fremmest at forstå, at du er en synder. Gud elsker dig, men han kan ikke lade din synd komme ind i himlen. Bibelen siger, skriften har indesluttet alle under synd, og at alle har syndet og mangler herligheden fra Gud. Og selvom Gud elsker dig og ønsker dig i himlen, siger skriften, du er ikke en Gud, der har behag i ondskab, og intet ondt skal bo hos dig. Han kan ikke lade os tage vores synd med til himlen. Så fordi konsekvensen af min synd er døden, kom Jesus og døde i mit sted for at betale adgangsbilletten, så jeg kan komme i himlen. Ville det ikke være trist, hvis du kom hele vejen, stod lige foran arenaen for at se en kamp, og så ikke kunne komme ind, fordi adgangsbilletten ikke var betalt? Når du kommer til himlen, behøver du heldigvis ikke opleve den skuffelse. Jesus Kristus betalte for din adgang til himlen for 2000 år siden, da Gud sendte ham for at dø i vores sted. For syndens løn er døden, men Guds gave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Det mest berømte skriftsted i hele verden er Johannes 3:16. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Kontakt os via denne hjemmeside, så kan vi fortælle dig, hvordan du kan blive klar til dagen for din største begivenhed.